Yes, jeg fortsætter lige, hvor at den stoppede. Jeg fik altså lige vist, at jo mindre rumfanget er, jo højere er trykket og temperaturen, og jo større rumfanget er, jo lavere bliver temperaturen og trykket. Noget, som også kan påvirke trykket, det er varme. Her kan jeg sætte ild under beholderen, som altså gør det, at det går ind og tilføjer noget energi til partiklerne inde i beholderen, som gør, at de simpelthen bevæger sig hurtigere og bevæger sig endnu hårdere ind mod væggene i beholderen, og simpelthen skaber et større tryk på beholderen, så den sådan skal kunne modstå for ikke at springe. Men jeg kan se, at mit tryk er steget, og temperaturen er steget. Og på samme måde fungerer det altså, hvis jeg køler beholderen ned, så falder trykket, og temperaturen naturligvis falder også. Jeg kan også vise ved at have et fast tryk, eller et konstant tryk nu på 1,70-80 atmosfære. Og kan jeg se, at hvis jeg pumper mere gas ind, så udvider rumfanget sig for at holde trykket konstant. Og det gør altså, at temperaturen også er konstant. Ja, så det er altså sammenhængen mellem temperatur, tryk og rumfang, som opfylder den her idealgasmodel.